enten nogle videoer her eller herefter, hvor I kan se nogle styling tips og tricks. Jeg har sådan glædet mig til at vise jer den her nye Valletta model, der altså er en crossover og bombag og ja, på mange måder en multifunktionel taske. Den kan nemlig bruges på virkelig mange måder. Jeg har bare lige stylet den med en simpel trøje og nederdel her. Men det kan virkelig gøres på mange måder. Jeg prøver lige at vise jer blandt andet hvordan. Fordi de her dele, man altså kan mixe og matche med, de kan sættes på bæltedelen her. Så man kan have den på sådan her for eksempel. Eller med den her del kan man også. Og det er faktisk også en punktdel indvendigt. Jeg har mange ting i hænderne lige nu, men jeg kan lige prøve at vise jer det. Se, sådan der. Og den kan altså også sættes på her. Eller den her ting, som jeg selv bruger til mine AirPods. Det er virkelig smart. Den kan sidde her, sådan her, så man kan have den på. Det ser bare virkelig cool ud, at man sådan kan mixe og matche det. Og man kan faktisk også tage den her del af, så man bare har de her dele på. Og den findes i flere farver og kan også bruges om livet. Jeg tror måske lige, at jeg indsætter enten nogle videoer her eller herefter, hvor I kan se nogle styling tips og tricks. Ja, jeg håber det helt giver mening, men ellers er I altid velkommen til at skrive eller ringe til mig, hvis I har spørgsmål.